vi skal lave Lucia. Klokken 6 om morgenen. Ja. I kassen, hvor meget der er tilbage, så... Er du lidt spændt? Ja, det er jeg. Har du prøvet det før? Nej. Hvad skal til at ske nu her? Vi skal til alle pigerne og gå Lucia, hvor vi skal vække drengene. Sangen skal tone.